gang. Er filmen i gang? Ja. Er du klar til at følge med? Ja, ja. Er du helt sikkert? Nej. Nå. Klar? Nej. Jo, nu. Filmer vi? Ja. 3, 2, 1, fyr! Oh. Det gik ikke så godt på første forsøg. Hey, det var fint skud. Ja, ja. Jeg skal bare noget mere tryk i. Nå. Reparation. Og her har vi så min far, som der har repareret den. Og her har vi affyringsrampen. Og nu er grøn. Ja. Prøv lige at vise den, far. Så skal jeg vise superraketten. Den flotte raket. Med grøn skum, og vi bruger remoulade og luft som drivmiddel. Yes. Hæld resten i. Gør jeg. Og så begynder vi på anden affyring. Det kan være, vi skal have noget mere i den gang. Ja. Så derfor har jeg min hemmelige ingrediens her. Dette er det grønne survand. Her har vi så remoulade. Og så den har stået lidt længe, så derfor er den grøn. Ja, det er en rådden remoulade. Det er selv udviklet hjemme i vores NASA-køkken. Yes. Du se, snorene er helt grønne. Nu er vi så i gang med at putte luft ind, for ellers kan den ikke komme afsted. Det tager lidt tid. Nej, det er hele filmen. Det sorte, I kan se, er nederst, det er den grønne farve. Og så alt det andet, det er, skummet. Far, jeg tror, at der er snart nok i. Til månen, var. Jo, den er altså derovre, far. Månen er med herovre et eller andet sted. Og ja, som I kan se, så er vi sat på golfklubben, og den vil vi gerne gå i grøn. Var det ikke snart nok? Jo. Nej. Er det nok varmt? Det er varmt. Okay. Her har vi lille bobler, der kommer der. Og her har vi den mini kompresser. Vent lige, jeg skal lige holde tilbage. Yes. Okay. Og tage ned på 5. På 5.
Mhm. 5, 4, 3, 2, 1, fyr! Ja, vi kom ikke helt til månen. Farvel.